Velkommen til TV Vestjylland. Vi sender hver morgen kl. 8, om eftermiddagen kl. 14.30 og tirsdag, onsdag og lørdag kl. 21. Så sender vi også på andre tidspunkter, men alle vores sendesider står her på skærmen, og det står også på vores hjemmeside, som hedder tvvestjylland.dk. Hvis du har lyst til at lave TV hos os, skal du være hjertelig velkommen. Send en mail til tvvestjylland@gmail.com eller en sms til 40 50 3050. Alle er velkomne til at lave TV hos os. Og I er også meget velkommen, hvis det er, I har en eller anden god idé, vi skal lave TV om. Eller i en forening, organisation, virksomhed, iværksætter, hvad som helst. Vi er interesseret i alt mellem himmel og jord. Bare det er positivt. Editha, langt ude på landet, der er der et lille hus og et lille rum, hvor der sker mirakler. Ja, jeg prøver i hvert fald at gøre min bedste, så det sker. Hvad er det, du laver her? Jamen, jeg byder mine klienter velkommen i min akupunkturklinik, og prøver at give dem den bedste behandling, der overhovedet er muligt. Jeg prøver at gøre min bedste og forbereder mig grundigt til behandlingerne, og der er altid god tid til mine klienter og god ro i klinikken, og ja, de er bare hjertelig velkommen her. Hvordan får man den interesse at begynde at stikke nåle i andre mennesker? Ja, jeg tror, det er sådan livsudvikling. Det livet fører en til, tror jeg, sådan en uddannelse, fordi der er lidt mere i det end kun uddannelse. Jeg har så 2-årig diplomuddannelse som akupunktør, efter jeg er blevet uddannet til sygeplejerske. Og det er at arbejde med mennesker og kunne hjælpe menneskerne og kunne bidrage til deres sundhed og gøre dem raske. Det er det, jeg synes er helt vidunderligt. Og det er det, jeg ønsker rigtig, rigtig meget at bidrage med. Du har været sygeplejerske i mange år, rigtig, rigtig mange år. Og har set rigtig mange syge mennesker, som du på en eller anden måde har tænkt, de må kunne helbredes. Ja, der må kunne gøres noget mere. Altså, jeg synes jo, det er rigtig, rigtig fint med vestlig måde at tænke på at behandle for eksempel en pneumoni, lungebetændelse. Men når man har haft en lungebetændelse for eksempel, så er det rigtig godt at få akupunktur derefter. Fordi så udreder man det lige, der ligger i kroppen, der er slået ned med penicillinen, det får man ligesom ud, sådan så lungebetændelse ikke vender tilbage, og sådan så man får genoprettet nogle gode balancer i kroppen og i energibaner. Så altså, det hele det hænger jo sammen. Så hvis man kan give den lille droppe mere til sundheden, det vil jeg gerne bidrage til. Så man undgår at spise medicin? Så man undgår at spise medicin, og sådan, så man undgår bivirkninger af medicin. Det har jeg set jo så meget igennem mit arbejde som sygeplejerske. Så helt, helt klar. Hvis man kunne gøre noget, uden at skulle have blokader for ondt i skulderen, og for at have blokader for ondt i knæet, så er det jo, altså akupunktur er helt vidunderligt til det. Altså det er virkelig det, der rykker. Altså det er virkelig det, der gør noget, at det også forbliver godt. Sådan, så man ikke skal gå og skrænke over de ubalancer, man har haft. Fordi når man har faktisk en ubalance i kroppen, så viser den sig i forskellige symptomer. Og de symptomer, de flytter sig også på kroppen nogle gange, og man får nogle flere symptomer nogle steder, som man måske ikke forventer, fordi at der er nogle ubalancer, der har sat sig dybt ind i kroppen. Og de skal simpelthen, altså det, når man siger, hvis man fjerner årsagen til det, så forsvinder virkningen også. Og den årsag, det kan akupunktur fjerne for de meste gange. Altså det er det, man arbejder med. Det er det, at opretholde det sund balance i kroppen, så kroppen har selv mulighed for at helbrede sig selv og for at genoprette sig selv. Når en masserer ja. Folk, så kan de mærke, hvor det gør ondt. Ja. Hvordan er det med dig? Kan du sådan, når du trykker nogle forskellige steder, så sige, åh, han har ondt i maven? Ja, altså nu foregår det en lille smule anderledes med akupunktur. Det kan godt være sådan noget, som du siger, at når man trykker går ondt, så er det godt at stikke de steder. Det er sådan nogle punkter, som er ømme punkter. Det kan man også mærke sig godt til.
Men som regel så spørger man til de forskellige symptomer, og de hænger sammen med de forskellige organer. Og så faktisk så udregner man. En diagnose er faktisk ret logisk. Det at være sygeplejerske, det gør, at man vil gerne have forklaring på tingene. Og sådan har jeg altid haft det. Derfor synes jeg, at akupunktur er så dejligt, fordi man kan faktisk logisk tænke sig til, hvordan man skal behandle personen ud fra symptomerne, ud fra det data, man modtager fra klienten. Så man faktisk sætter en diagnose og behandler ubalancer ud fra den. Men hvis en klient kommer og har rigtig ondt i skulderen eller hovedpine, så selvfølgelig koncentrerer man sig til at starte med på det, der er allervigtigst lige her og nu for klienten. Og så begynder man at arbejde lidt mere i dybden, sådan så effekten bliver vedvarende. Ja. Så det vil sige, at når man kommer, så siger jeg ondt i hovedet. Så trykker du på skulderen og på armen og i hånden, og så siger, ja, men jeg tror også, du har ondt i stortåen. Altså, jeg trykker faktisk ikke så meget, medmindre man ønsker en akupressurbehandling, fordi der trykker man på punkterne. Men jeg finder nogle gode punkter til klienten. Jeg forbereder mig også grundigt inden behandlingerne. Og så finder jeg nogle punkter, der er beregnet til klienten, og så stikker man små eller lidt større nul de steder som ligesom har forbindelse til den skavank klienten har. Men det må være en stor uddannelse, og man skal kunne huske alle de der ting, for der er rigtig mange punkter. Der er rigtig rigtig mange punkter, og altså man lærer at huske dem med tiden. Det gør man også, hvad de er for og hvilke betydning de har, hvordan sammenhængen er med organerne og alle de ting, og hvordan man stikker i punkterne. Det er meget vigtigt for akupunktur. Det må du undskylde. Ja, det er fint. Men akupunktur kan ikke skade, altså hvis man udfører den korrekt, altså at man ikke lige stikker lige i lungen eller et eller andet, men ellers så kan den ikke gøre nogen skade, så hjælper det bare ikke. Så det er alfa og omega at kunne stille det rette diagnose, vælge de rigtige punkter, og så behandle patienten efter det. Så selvfølgelig stikke på en måde, som er korrekt. Der er også det der i det, at nogle punkter tilfører man energi til, og nogle punkter taber man lidt af det energi, der kulminerer det og stagnerer i punktet. Så altså, det er kæmpe, kæmpe store område. Altså, hvad det handler, altså hvad akupunkturen angår. Det, jeg vil sige faktisk, at det er livslangt uddannelse. Fordi at der er så mange forskellige måder også at gribe akupunkturen an på. Og det er også utrolig vigtigt at finde sin egen måde at gøre det på. Fordi altså, jeg tror, alle har sin egen tilgang til det. Det er også noget med intuition. Det er noget med visdom, og det er noget intuition at gøre, hvordan tingene kommer til at fungere til sidst. Der er nogen, der overhovedet ikke tror på alt det der alternative, og det vil sige, at de kan gå herfra med en masse huller i kroppen, og det virker ikke. Hvad gør du med dem? Som I siger. Ja. altså det bedste, jeg kan gøre, det er at give dem en behandling, som de kan mærke, ej, det har gjort noget ved mig. Så hvis det allerede hjælper ved første gang, det er ikke i alle tilfælde, at det hjælper ved første gang, men der sker noget allerede ved første gang. Så hvis de kan mærke det er simpelthen det bedste bevis på, at der er et eller andet. Der er et eller andet. De har ikke troet på det, men hold da op, nu har jeg ikke ondt i skulderen, eller nu har jeg ikke ondt i knæet. Så på den måde, jeg tror, det er det bedste, man kan ligesom overbevise folk på, at det har altså noget virkning. Så hvis det kommer ind og så siger, jeg tror ikke på det, så tager du et ordentligt syl og stikker ind i armen? Altså, jeg prøver at være blid og behagelig over for mine klienter. Så, og i baggrund er der blid musik? Ja, og går det så godt som muligt og behageligt og varmt. Og ja, de skal føle, at de er glade under behandlingen, og de skal føle velbehag. Og de skal føle stor tilfredshed, når behandlingen er overstået, og når de går hjem. Og ja, og hvis de har lyst til at komme her igen. Så det er mit mål, at hjælpe dem på den bedste måde, og på den mest behagelige måde også. Men det er en uddannelse, man aldrig bliver færdig med, fordi du bliver ved og ved og ved og ved at fylde på. Ja, lige præcis. Og det er det, jeg elsker. For jeg har altid elsket det. Jeg har altid elsket at ligesom
tænke frem og uddanne mig. Og, altså det, der ligesom holder ind i livet, føler jeg. Det der nye viden, der kommer hele tiden, man kan koble på, og gøre det endnu bedre. Altså, det, hvis man kan gøre det, altså hvis man kan kombinere også nogle forskellige ting, som lige præcis akupunkturmassage og akupunktør og kostvejledning, nogle øvelser, eller vejlede, at det er godt at gå en god tur indimellem, altså helst hver dag, så er det jo det, der ligesom rykker. Så det er ligesom det, der giver sådan resultater, og det er bare så dejligt, når det giver resultater, synes jeg, for mine klienter. I Nykøbing Sjælland er der en udstilling, der hedder Ovenlys, og det er forskellige kunstnere, der stilles krav for overhovedet at komme med, og det er begrænset antal. Nu skal I møde en smykkedesigner. Trine, hvem har fået ideen til Ovenhusmarkedet? Det tror jeg faktisk, at dem, der har muld og guld og et par kunstinteresserede op i Nykøbing, de har til at starte med. Nykøbing Sjælland? Ja. Hvor mange år har det været? I år afholdt vi markedet for 11. gang, og det går kun fremad for hver gang, vi holder det. Her i Odsherred er der ufattelig mange keramikere og smykkekunstnere og kunstnere i det hele taget. Men det er ikke alle, der kan komme med på Ovenhusmarkedet? Nej, vi har censureret markedet, fordi der lige præcis er så mange lokale kunstnere heroppe. Så vi har faktisk censureret, så man skal have et vist niveau inden for sit arbejde for at kunne komme med. Og det betyder, at vi faktisk har deltagere fra hele landet, og også lidt fra udlandet er der nogen, der søger ind og kommer med. Hvad kræves der for at komme og udstille og sælge? Jamen det kræves, at man har en god baggrund. Det kan være, at man er uddannet. Det kan også være, at man har opnået anerkendelse på en anden måde. Men vi kigger jo meget på de ting, som folk sender billeder ind af, for at vurdere, om det er godt nok, det de laver for at komme med. Og det er simpelthen for, at det ikke skal blive for lavt i niveau i forhold til, at vi godt vil tiltrække de dygtigste kunsthåndværker, og vi også godt vil tiltrække et publikum, der sætter pris på det, de kommer og kigger på. Så det er ikke et kræmmermarked med alverdens ting og sager og topperværk? Absolut ikke, nej. Absolut ikke. Du er formand for foreningen. Ja. Hvor mange medlemmer har I? Altså, det kræver at være medlem, at man kan deltage på markedet. Så de 72 kunsthåndværkere, der deltager, de er jo i hvert fald medlemmer. Og så har vi en gruppe, der støtter projektet ud over det, som måske er på en 30-40 stykker. Så det er ikke medlemmer som sådan, vi lever højt på. Det er simpelthen selve markedet, vi lever af. Og der er gratis adgang, så det må være leje af standene, som er jeres indtægt? Vores formål som forening er ikke at have et overskud. Det er bare, at markedet skal kunne løbe rundt og være selvbærende. For vi kan ikke tillade os at tage for meget fra kunsthåndværkerne. De har det svært nok i forvejen, så de betaler kun det koster at være med. Lege telte, lege plads, få fat i strøm til fælles dankortterminal. Sørge for, at der er en toiletvogn til alle de besøgende. Sørge for tilladelse til at hænge plakater og banner op og få alt til at løbe rundt. Vi har en hel masse, der hjælper op på markedet i de selve dagene. De får også lidt frokost for at hjælpe os. Og det er sådan set det, pengene de går til. Det er ikke et formål, er ikke at få overskud, men bare at det løber rundt. Men der er ikke, det er ikke sådan, at man har én smykkekunstner, én keramiker, én gallerieejer, men der kan godt være 10 smykkekunstnere for eksempel. Ja, vi har sat nogle kvoter på, hvor mange vi vil have inden for de enkelte kategorier af kunsthåndværkere. Og der er, som du siger, rigtig, rigtig mange keramikere i området og i det hele taget. Så dem har vi sat højt som en stor gruppe, også fordi det er så forskellige arter, det de laver. Men ellers har vi sat kvoter på, så når vi vil have omkring 70 udstillere, så har vi et niveau, hvor vi ikke synes, der skal være flere af de forskellige, for at markedet skal blive så forskelligartet som muligt. Det er fordi, I har en begrænset plads til det antal stande, der er, så ikke lige pludselig er 72 keramikere? Ja, altså vi har fået det op på at være omkring 72 kunsthåndværkere var med i år, og det er vores maksimum. Vi synes ikke, at pladsen kan rumme mere, vi synes ikke, at havnen kan rumme flere trafikanter, og vi synes
absolut ikke, at gæsterne, der kommer, kan rumme mere end at se på de 72. Så er man ligesom mættet af indtryk, når man har været rundt, og synes stadigvæk, at det har været interessant, og kan huske, hvad det er, man har set, i stedet for bare at komme til at gå forbi tingene til sidst. Du er uddannet tøjdesigner, men det beskæftiger dig ikke med mere? Nej, det gør jeg ikke. Jeg underviste en del år, da jeg var uddannet, og har lige siden jeg startede, eller lige siden jeg blev færdiguddannet, der har jeg haft et smykkeværksted. Det kræver nærmest bare en kvadratmeter at have et smykkeværksted, hvor man sidder og saver og filer og lodder. Men det har så udviklet sig herinde, for de sidste 8 år har jeg været selvstændig og kun beskæftiget mig med smykker. Jeg har faktisk ikke rørt en symaskine ud over, når jeg skulle sy tøj til mine børn til fastelavn. Du laver smykker. Ja. Og blandt andet så er der et hjerte, du laver, og dem laver du så tusindvis af. Det vil sige, at der er 1000 kvinder, der rører rundt med et af dine hjerter. Måske, ja. Jeg har nogle modeller, som jeg har udarbejdet, og dem støber jeg gerne igen og igen. Så laver jeg dem lidt forskellige efter, hvad for nogle sten, der kommer på, og hvad der, form for øsken, der kommer på. Men det er rigtigt, jeg har ligesom nogle prototyper, som jeg kører med, og de bliver hele tiden udviklet, så jeg hele tiden også får nye vedhæng på mine kollektioner. Men er det sådan, du også designer andre smykker? Så det er ikke bare hjerter? Ja, jeg har som standard har jeg kongekronen, det er næsten den vigtigste. Den lavede jeg, da jeg selv fyldte 40, og synes, at det var da en dronning værdig at fylde 40. Og så har jeg så udviklet hjertet og en blomst og kors og kryds, og så kommer der folk, som spørger en gang imellem om noget helt specifikt, og så laver jeg gerne det. Men det laver jeg så kun til den ene kunde, sådan så man har noget helt for sig selv, når man kommer og spørger om det. Så det vil sige, at hvis der er en, der skal giftes og vil have en helt speciel ring eller helt specielt smykke, så kommer de op til Trine, og så siger de, nu skal du høre, jeg har det der ønske. Hvad gør du så? Jamen så tager jeg meget dialog med kunden om, hvordan det skal være, hvordan det skal se ud, for det tager jo lang tid at lave et smykke fra bunden. Ja, det er jo, du siger, bare for at sætte en høj pris. Lige præcis. Men det er tit noget med flere besøg for at være sikker på, at vi har forstået hinanden. Fordi mange kan godt visualisere, men mange kan ikke visualisere. Det vil sige, når de sidder og forklarer noget, så mener de måske noget ganske andet end det, de får sagt. Så derfor så er det vigtigt at være løbende i kontakt under sådan en udviklingsproces. Men det har vel også noget at gøre med, at du, når du sidder med det der, så er du kreativ, og så tænker du, ej, hvis jeg lige laver det der, hvis jeg lige gør sådan, så bliver det rigtig, rigtig lækkert, men det var ikke det, hun ville have. Lige præcis. Ja. Det kan være farligt, fordi der er nogen, der faktisk kommer med nogle, også nogen, der kommer med nogle meget præcise forventninger. Mm. Nogen kommer også til mig som kunsthåndværker, og vil gerne have et eller andet specielt udtryk, og nogle gange kunne det lige så godt have været fra en almindelig guldsmed, fordi det skal være meget poleret og meget ensartet alligevel. Så det kommer nok lidt bag på dem nogle gange, at det ser alligevel noget anderledes ud, når det bliver håndlavet. Hvordan laver du en form? Jamen indtil nu har jeg sandstøbt. Jeg har noget tegl med noget olie i, som jeg laver en form i. Og jeg har lavet de faste ting, jeg støber, dem har jeg modeller af, som jeg presser ned i sandet. Når jeg så tager min model ud, så har jeg det hulrum, som jeg kan hælde sølvet eller guldet ned i. Men nu er der mange smykker liggende. Er det nogen, du har lavet alle sammen? Ja. Alt sammen er håndlavet her på værkstedet. Men så må du have mange former, du har lavet hen ad vejen? Nej, for det er engangsform, jeg laver, når jeg sandstøber. Det er simpelthen en form, der bliver brugt den ene gang, hvor noget af sandet bliver brændt væk. Og så ud med det brugte sand, og så kan jeg lave en ny model næste gang. Miller, he disappeared, babe, after throwing out.
Det første nummer, jeg vil synge her i anden ombæring, det er... Det er et nummer, som Bamse, han har lavet den danske tekst til. Og... Arabien sådan, 0 øl, 0 vin, 0 snaps. Nu skal vi over i ungpigeafdelingen. Den pige, der kun er 23 år, men er kåret det dansk top talent her i 2013, skal vi ikke rigtig tage rigtig godt imod. Michelle. Jeg skal spille to numre mere for jer. Og det næste nummer, det er i den lidt mere stille boldgade. Fordi det er en 100% love ballad. Og den hedder Øjne, der løber. Jeg har aldrig forstået det der med kærlighed. Er det for noget? Den kan både være kold og hed, men jeg vil finde en vej væk fra dig. For jeg vil ikke være ked mere. Du kan jo sagtens se, du elsker mig, men dine øjne, de lyver gang du siger farvel igen. Jeg kan aldrig mere stole på dem. Hvad dit lille smil og alle søde ord du sagde, har jeg ikke glemt. Men de kommer aldrig tilbage, for jeg forlader dig. Jeg rejser min vej. Tomme ord, dit falske smil og dine øjne, der lyver hver gang du siger farvel igen. Jeg kan aldrig mere stole på dem. Så er vi nået til det sidste nummer, som jeg skal synge for jer her i aften. Og det er sådan, at jeg havde engang en bedstemor, som jeg var rigtig, rigtig glad for. Og hun havde det meget med at sige, at uanset hvor trist det hele det må være engang imellem, uanset hvor dårligt og træls det hele går, så skal det nok vende sig igen på et tidspunkt, og så skal det hele nok blive godt igen. Og da det i dag er min bedstemors 6 års dødsdag, så vil jeg gerne dedikere den til hende. Den hedder Helt Vild Med Dig. Livet kan være trist og
en lille smule godt. Som en rutsjebane går det hele ned og op. Men efter storm og efter regn kommer solen frem og varmer dem den kan. Alting bliver forandret og små mirakler sker. Livet bliver nemmere, når venskab bliver til mere. Så tag min hånd og se på mig. Sig, at du er min. For to er bedre end en. For jeg er helt vild med dig. Vi to kan ikke leve hver for sig. Du får mit hjerte til at slå. På livets lange vej skal man altid huske på, at livet er en leg. Så er du trist og ked af det, skal du huske denne sang. For livet går jo sin gang. For jeg er helt vild med dig. Vi to kan ikke leve hver for sig. Alting gråt og regnen fulgte mig. Hvor end jeg gik, men pludselig stod du der. Og så regnede.